Ja, okay. Altså, vi bruger jo nettet i skolen til at finde oplysninger, hvis du skal lave fremlæggelser eller opgaver. Til Wikipedia for eksempel. Til sådan at finde facts. Ja. Ja, altså, hvis vi får et emne, så er det tit det, vi bruger. Ja. Altså, for fremlæggelser og sådan noget, bruger vi til at finde billeder og altså sådan. I stedet for at gå på biblioteket, bruger vi meget internet. Ja. Det er det godt. Så synes man, at det er fint nok. Altså, det går stille og roligt. Det virker, så det er lettere end at slå op i en bog, synes ja, vi og mange. Men vi er blevet så meget vant til det nu. Men vi bruger næsten ikke biblioteket mere. Ja, så det er rigtig godt. Ja. Også fordi næsten, jeg tror alle skoler har computer og sådan noget, så de bliver brugt meget også. Og ungdomskultur, der vil vi nok skrive musik. Musik, ja. Det har vi gjort før, mange gange. Det er spændende. Ja, måske også noget med stedet. Det er noget, vi interesserer os. Ja, det er mange ting på os en idé. Ja. Fordi altså, alle unge hører musik, og alle unge også forstår. Og man bruger sikkert også internettet til at høre musik. Og, ja. Det er sådan en god blanding. I undervisningen der bruger jeg mest Google til at søge information om eventuelle debatter vi har og sådan noget. Altså, for at gå ind ligesom og fordybe lidt mere i emnet. Er der nogle debatfora, du er inde på, eller er det mere for at hente viden til debat? Det er mere for at hente viden til debat. Det giver ikke rigtig en debat. Nej. Hvad synes du om at bruge nettet? Jeg synes, det er en rigtig god idé. Det er bare ærgerligt, at der ikke er flere flere timer, man kan have, hvor det er meningen at bruge sin computer. Fordi vi mangler ligesom timer, som er baseret på computerundervisning. Ja. Hvad kunne du tænke dig at skrive om inden for ungdomskultur? Det ved jeg sgu ikke. Noget ungdomshus måske. Og noget... Ja, jeg ved det ikke. Jeg er blank. Det er også i år. Okay. Vi bruger nettet i undervisningen. Vi har IT, og i de andre fag bruger vi også meget til at søge på forskellige ting. Og så... jeg synes, det er fint at bruge nettet i skolen. Der er mange gode oplysninger derinde. Og det er oplagt nu til dags. Og så synes jeg, hvis vi skriver om ungdomskulturen, nu har vi lige siddet og skrevet om i anden klasse, så har jeg skrevet meget om vores byliv, især i København. Så det synes jeg er mere spændende end så meget andet lige fortsat. Ja. Nu er vi så kommet til Elite-gymnasiet. Vi håber på, at vi kan få nogle studerende. Hvad bruger I nettet i undervisningen? Hvad synes du om at bruge nettet i undervisningen? Hvad kunne du tænke dig at skrive om inden for emnet ungdomskultur? Vi bruger lidt nettet i undervisningen, når vi for eksempel skal ind og lave en opgave angående statistikbanken og sådan noget. Men ellers er det ikke det store, så er det ikke det store, vi bruger der. Må jeg spørge noget, hvordan bruger man den der statistikbank? Hvad er det? Går I bare ind og kigger på nogle tal? Eller? Ja, så går man ind og for eksempel, laver søger for eksempel på erhvervsstrukturen. Så går ind og søger der om hvad der er tal der. Okay. Og det kigger vi så på, fordi vi skal have dokumentation for det, vi skriver. Okay. Så det er en slags søgebase? Ja, lige præcis, ikke? Bare med statistik, så man skal ikke søge på Google, for det er ikke altid, at de er rigtige. Og jeg synes, det er en god idé at bruge nettet i undervisningen. I hvert fald sådan noget som Statistikbanken, og måske nogle af avisernes hjemmesider. Men også Google, men ikke i så stort omfang, fordi det er altså ikke rigtig dokumentation. Så skal man vide med hjemmesiderne. Inden for ungdomskulturen, det ved jeg faktisk ikke. Hvad jeg kunne tænke mig at skrive om, det må jeg aldrig sige. Det er også helt i orden. Vi siger tusind tak. Siger du også lidt?